Velkommen til video nummer 15 i organisk kemi på B-niveau. Den her video handler om intermolekylære bindinger, så dem skal vi snakke om og sammenligne dem med de intramolekylære. Så snakker vi om dipol-dipol-bindinger, London-bindinger og hydrogen-bindinger. De bindinger, vi normalt har beskæftiget os med i kemi, det er jo dem, som ligger inde i molekylerne og er dem, der er mellem atomerne. Det er jo dem, der beskriver de kemiske egenskaber, forbindelserne har, altså hvordan de reagerer med hinanden. Dem kalder vi lige i denne video for intramolekylære, fordi de jo sådan set beskriver de kræfter, som er inde i et molekyle, altså mellem atomerne, så det er de elektriske kræfter, der ligesom er internt i nogle molekyler. Det gælder ikke kun molekyler, intramolekylære bindinger, også dem vi kender, når vi laver ionbindinger, eller metalbindinger, eller kompleksbindinger. Og vi vil gerne skille de her intramolekylære bindinger fra de intermolekylære, og dem vi så snakker om nu. De intermolekylære, det er nogen, der bestemmer ikke de kemiske egenskaber, men de fysiske egenskaber, som en forbindelse vil have. Og de fysiske egenskaber, det er sådan noget som kogepunkt og smeltepunkt, polaritet og viskositet. Så det betyder, at nu kigger vi altså ikke på sådan et enkelt molekyle og de bindinger, der er inde i det, men vi kigger altså på de interaktioner, der ligesom er, når vi tager mange af den samme type af molekyler, og de så kan interagere med hinanden. Så den første type af bindinger, vi kigger på, det er dipol-dipol-bindinger. Det er så nogle bindinger, der opstår, når vi arbejder med molekyler, som har en permanent dipol. Det kunne være hydrogenklorid, og der ved vi i hydrogenklorid, hvis vi optegner elektronbrikformen for det, så vil de her elektroner, der ligger inde i midten her og er delt i bindingen, de vil i virkeligheden ligge tættere på klor end på hydrogen, fordi klor er mere elektronegativt end hydrogen. Derfor så får det her molekyle en permanent dipol, altså der bliver lidt negativt ladet hernede ved kloratomet og lidt positivt ladet her ved hydrogenatomet. Hvis vi så forestiller os, at vi tager mange hydrogenkloridmolekyler og lægger sammen, så vil det naturligvis være sådan, at alle kloratomerne i de her hydrogenkloridmolekyler, de vil kunne begynde at trække i alle de lidt positivt ladede hydrogener, og alle de lidt positivt ladede hydrogener, de vil begynde at trække i de negativt ladede kloratomer. Derfor så får vi altså en interaktion, en tiltrækning mellem molekylerne, og det er altså den her tiltrækning, som man kalder for dipol-dipol-bindinger, fordi den opstår, fordi molekylet vi kigger på har en permanent dipol. Og hvis man skal kigge på at kunne se effekten af de her dipol-dipol-bindinger, så kan vi kigge på nogle kogepunkter for molekyler. For eksempel så kan vi kigge på 2-metylbutan og butanon, og det kan vi bemærke, at de har nogenlunde samme molarmasse, så det er meget rimeligt at sammenligne dem, og vi kan se forskellen på deres kogepunkt. Den er altså henholdsvis 28 og 80 grader, og vi kan se, at butanon selvfølgelig har den her CO-binding, som jo er en polær binding, så butanon vil simpelthen være et molekyle, der har en permanent dipol, mens at 2-metylbutan vil være et upolært molekyle. Så butanon kan lave dipol-dipol-bindinger, det kan 2-metylbutan ikke, så derfor der hænger butanon-molekylerne bedre sammen, og det kræver mere energi at få, man kan sige, reddet dem fra hinanden, når man skal have dem fra flydende form over på gasform. Derfor har de altså et højere kogepunkt. En anden type af intermolekylære bindinger er London-bindinger. De opstår fordi, at molekylernes elektroner, de ligger jo ikke stille, men de vil altid være i bevægelse. Så det betyder, at hvis vi kigger på sådan et molekyle som diklor, så ved vi jo, at det er umiddelbart upolært. De to elektroner, der ligger her i midten i bindingen, de vil ligge i midten, og de andre vil ligge fint fordelt rundt om de to kloratomer. Det er jo sådan, som vi tegner det normalt, men i virkeligheden, som sagt, så bevæger de her elektroner sig jo alle sammen. Så det betyder, at gennemsnitligt ser det selvfølgelig sådan her ud, og vi har i gennemsnittet et upolært molekyle. Men hvis vi nu kortvarigt ligesom sådan stoppede og tog et fotografi af, hvor elektronerne er henne, så kan man godt forestille sig, at på et eller andet tidspunkt, bare et eller andet tidspunkt, der vil de to elektroner, der lå der i midten, de vil ligge lidt tættere på det ene kloratom end det andet. Og så har vi jo sådan set det samme tilfælde som før. Altså, at der opstår i det her dikloratom lige pludselig en lille dipol, hvor det ene kloratom bliver lidt negativt, og det andet bliver lidt positivt. Det er selvfølgelig vigtigt at understrege, at det er jo kun kort vej. Det er et kort sekund. Næste sekund, så flyver elektronerne nogle andre steder hen,
og så vil den her dipol måske slet ikke være der, eller den vil være et helt andet sted. Men kortvarigt, der vil det her altså ske, og det betyder, at der kan sådan set ske det samme som ved dipol-dipol-bindinger, nemlig at de her ellers upolære molekyler, de vil have nu nogle interaktioner mellem sig, nogle tiltrækninger mellem de negativt og positivt ladet ender af molekylerne. De vil ikke være permanente, de vil være meget kortvarige, men de vil altså stadigvæk være der. Det er også væsentligt, når man snakker om de her London-kræfter, lige at påpege, at alle molekyler, alle ionforbindelser, indeholder jo elektroner. Så det betyder, at lige meget hvilken forbindelse man kigger på, så vil den selvfølgelig kunne lave London-bindinger. Fordi at de har alle sammen elektroner, så de vil alle sammen ligesom kunne have sådan nogle kortvarige dipoler. Så skal vi kigge på styrken af London-bindingerne. Så kan man sige, at de bliver stærkere, jo højere molarmassen er af molekylet. Og det har selvfølgelig noget at gøre med, at en højere molarmasse også betyder, at man har flere elektroner. Så hvis man for eksempel kigger på kogepunktet mellem pentan, hexan og heptan, så kan man se, at det stiger. Det bliver sværere at rive de her molekyler fra hinanden, fordi der ligesom er flere elektroner, jo flere karbon- og hydrogenatomer vi ligesom tilføjer på den her karbonkæde. Men det er ikke kun antallet af elektroner, der betyder noget. Det betyder også noget, hvordan molekylerne sådan rent geometrisk ser ud. Altså, hvis man har nogle lange, lige molekyler, som f.eks. heptan, så vil der være et stort sådan kontaktflade mellem molekylerne, og man kunne forestille sig, at de her London-bindinger vil være stærkere. Mens hvis man har et molekyl, der er meget forgrenet, så vil der ligesom være en mindre overflade, der ligesom kan røre hinanden. Og det kan man også se, hvis man kigger på molekylerne. Altså, vi har heptan her, 2-methylhexan og 2,4-dimethylpentan. De indeholder alle sammen 7 karbonatomer, men man kan se, at heptan den har det højeste kogepunkt, og så jo mere forgrenet molekylet bliver, så bliver det altså kogepunktet lavere og lavere, fordi London-bindingerne bliver sværere. Sidst så har vi hydrogenbindingerne, og hydrogenbindingerne er dybest set bare en bestemt speciel type af dipol-dipol-bindinger, som opstår, hvis vi har et hydrogen, som er bundet til et meget elektronegativt atom, og det skal altså være oxygen, nitrogen eller fluor. Hvis vi har det, så bliver, man kan sige, H'et selvfølgelig positivt, og i det her tilfælde oxygenet, det bliver lidt negativt, ligesom den lille dipol, vi havde før. Men fordi at hydrogenet, eller forskellen er så stor, og hydrogenatomet det er så lille, så det her lille H+, som nu sidder her, det vil begynde at tiltrække nogle af de frie elektronpar, som sidder på nogle af de omkringliggende molekylers oxygener. Så det betyder altså, at kigger vi herover, så kan vi se, at i metanolmolekylet her, der har vi et hydrogen bundet til et oxygen, og det begynder altså at kunne mærke de elektroner, der ligger i de frie elektronpar herhenne på det næste metanolmolekyle på oxygenet. Og de her London-bindinger, dem tegner man typisk med at lave sådan nogle stiplede bindingsstreger. Det er meget vigtigt at understrege, at hydrogenbindinger kun er noget, der opstår, når hydrogenet altså er bundet til et elektronegativt atom. Så det betyder, for eksempel det H, der sidder her på metanol, kan ikke lave hydrogenbindinger, fordi karbonatomet ikke er elektronegativt nok. Så det skal altså være et hydrogen, der sidder på et O, N eller F, og der skal være nogle frie elektronpar at binde hen til. Effekten af hydrogenbindingen kan man se, hvis man sammenligner kogepunktet mellem eksempelvis butan 2-ol og butanon. De er nogenlunde lige store, og derfor vil de have de samme London-bindinger mellem sig. Man kan også se, at de bare har begge to for eksempel sådan en CO binding, så de vil begge to også have en permanent dipol, men butan 2-olen har altså et kogepunkt, der er 19 grader højere, fordi den kan lave de her hydrogenbindinger. Den har et H bundet på et O her. Det har butanonen ikke. Derudover betyder det selvfølgelig også, at hvis man er et molekyle, der kan lave flere hydrogenbindinger, så får man selvfølgelig også et højere kogepunkt, hvis man kan lave færre. Det kan man eksempelvis se, hvis man sammenligner vand og ammoniak. Der kan vi se, at i vandet er der ligesom to H'er bundet til et O, og der er to ledige elektronpar, mens ammoniakken har tre H'er bundet til et nitrogen,
og har et ledet elektronpar. Så hvis man skal forestille sig, hvordan de her to molekyler kan lave hydrogenbindinger til hinanden, så kan man ligesom tænke på, at hydrogenet, det kan jo ligesom donere to H'er væk og ligesom acceptere to H'er udefra, mens at ammoniakken, den kan jo i princippet donere tre væk, men den kan kun optage en. Så hvis vi har en hel container fyldt med ammoniak og vand, så vil det i gennemsnittet være sådan, at hvert vandmolekyl ligesom laver to hydrogenbindinger, mens hver ammoniak kun laver en, og derfor er altså det en meget stor forskel i kogepunkt mellem de to stoffer. Nu snakker meget om de intermolekylære bindinger, og man kan sådan groft sagt sige, at deres styrkeforhold er sådan, at London-bindinger er de svageste, dipol-dipol er de midterste, og hydrogenbindinger er de stærkeste. Men det varierer selvfølgelig alt afhængig af, hvilken specifik binding man kigger på. Vi snakkede også om, at for eksempel når vi sammenlignede dipol-dipol og hydrogenbindinger i molekyler, så var det vigtigt, at de var i øvrigt sådan lige store, fordi ellers så ville der jo være en stor forskel i de London-bindinger, de lavede. Så de kan selvfølgelig variere, men som tommelfingerregel, der kan man godt sige, at hydrogenbindinger er de stærkeste, der er altså dipol-dipol og London til sidst. Men det er meget vigtigt at huske på, de her intermolekylære bindingers bindingsenergi, altså hvor meget det koster i energi at bryde dem, er altså meget, meget, meget mindre end almindelige kovalente bindinger eller ionbindinger. Det er nærmest ingenting i forhold til dette, så derfor der vil man heller ikke, man kan sige, beskæftige sig med, at de har nogen indflydelse særligt på de kemiske egenskaber. Det er altså de fysiske. Og det var det, der var at sige om intermolekylære bindinger. Næste video, den kan ses her, og der er opgaver, quizzer og simulationer inde på gymnasiekemi.com.